Nå, der er Ja, er der ikke elitstand? Der er en død i hvert fald. Ja. Det er sløvt, det er bare irriterende. 60 sekunders 60. Nå, det er fucking... Det er ligesom Blood of the Year, eller? Ja, det er det, der laver det samme. Ja, de er lidt nørdet. Ej, det er det, vi skulle bruge det der fucking high explosive til. Ja. Sjovt egentlig. Ja. Den klapper mig kinda. Ja. Det skal nok have lidt dark på her. Og den laver også Mortal Strike. Jesus Christ. Hvad The fuck? Jeg er i hvert fald shield lige nu. Ja, Mortal Strike der, det er fucking grumt. Jeg tror ikke, vi kan tage de her low-key. Ej, det... Jeg tror, vi skal run. Ja. Jeg giver dig den her. Så løber jeg med bubble den anden vej. Jeg kan godt overleve. Fuck, nu går den efter dig. No. Jeg følger med dig. Shield på. Det er fint. Kan du tage en potion, Ja, jeg har så den ikke one-clapper dig? Potion. Jeg har kan du tage den? klar. Jeg vil lære en hand til dig, Glem det. Ej, du er liv. Jeg skal lære en hand til mig selv. Ej, der. Hjælp. Jeg vil ikke leve lidt. Nej. Jeg bliver nødt til at stunte den og løbe. Du bliver nødt til at hjælpe mig næsten, tror jeg. Jeg vil dø, ikke? Shit. Jeg får lige health, så kommer jeg også. Jeg tror godt, jeg kan Er den væk? Ja, nej, den er ikke væk, men jeg tror godt. Jeg turner on dead, hvis den kommer tæt på. Fuck, en dårlig idé at lave den her quest. Det var altså lidt bedre syg, men... Ja, jeg kommer nu. Nej, det er fint. Jeg er langt. Den løber langt. Fuck, man. What the hell, man? Jeg er så sikker på, at jeg var død der. Da den startede mig der, jeg kunne se min død. Jeg klipper det der. Bro, vi får en